Så er det lørdag i dag, og vi skal på tur, på cykeltur, ned til herfra Astoft til Ugelhus og til Fagseng. Eller fra Ugelhus til Flos til Fagseng og til Vester Elling, Syvvej, Skøring og ned til den lille udsigtsbænk og på vej mod Myggen og så til Myggen og til Hørning og hjem. Så jeg vil tro, det er 40 km. Jeg ved faktisk ikke helt. Det er faktisk en kombination, vi ikke cykler så tit. Så det skulle jeg prøve. Hver dag fint. Hver dag næsten, eller temperaturen er næsten 10 grader. Så vi har lidt diskussion over, hvorfor der er tøj, vi skal på. Men der er kommet sådan en delvis sommer, eller ikke sommer, men forårstøj har kommet på, og vintertøj, der bliver pakket lidt væk. Så det må vi ud og prøve, og nu skal jeg prøve det af med min hånd også. Det er første gang, jeg er ude at cykle, siden jeg væltede derude at gå, eller faldt derude at gå. Så jeg tror, det går fint. Jeg tror sagtens, jeg kan holde ved styr og alt det, der er uden problemer. Så nu er vi ude og prøve det af. Så går jeg ned ad bakken her forbi spejderne. Så det er den tur, vi har taget i dag. Eller den vej, vi har taget i dag hernede af. Vi lige kunne justere Karinas drømmer. De sad lige lidt forkert, så hun havde smakken ude i blæsten. Det duer ikke længe. Så er vi kommet ned til fjordcamping. Og man kan også se reagent. Påskeregent. Der er måske nogle enkelte, der allerede er taget hjem. Fordi det er midt i påsken nu. Jeg kan godt fornemme, at der har været mange mennesker her. Eller noget. Ja, det har der vist ikke. Så jeg tror ikke, det bliver den store succes nogensinde. Jeg tror kun, de havde nogen på grund af corona de her år. Ja, skinnecykler havde de også til gengæld. Ja. Så ja, men nu har vi allerede Ugelhus lige fremme der. Ja, det er dejligt. Der er kun 5 km hjemmefra så til Ugelhus. Ja. Så cirka lidt over. Vi har cyklet 4,75 nu. Ja. Nu er det også lidt længere den her rute, vi har cyklet. Ellers vi cykler det der straight way, ja, ja. Som det hedder. Eller noget. Ja, ja, den cykler vi ikke så tit, så det er meget fint at komme den vej nogle gange også. Okay. Teknisk stop. Så er vi kommet ud på det lidt kedelige stykke her. Ja, men nu er det ikke så galt, når det går ned ad bakken. Det er sjovere. Ja, det er heller ikke så langt, vi skal. Nej. Fordi vi skal til Fagseng, så vi drejer jo halvvejs i forhold til, hvis man skulle køre til Allingåbro. Ja. Så skulle man køre længere på turen her. Ja. Men det er jo dejligt her med dag med solskinsvejr. Ja. Og temperaturen, men så passer det også i hvert fald til det tøj, jeg har fået på. Ikke så, nu er det godt om modvind, ikke også? Man kan se det på vindmøllerne derovre, der er ikke så meget blæst. Selvom det egentlig virker sådan lige nu godt nok. Ja, ja. Yes. God mærke. Ja. Men det går fint med hånden og fingre også. Det er godt. Og så, ja, så det er dejligt at komme ud og cykle igen. Ja. Så skal vi snart dreje. Ja. Mod Fagseng. Yes, mod forkoderne. Op mod forkoderne, ja. Se om de er der i dag og gør af os. Ja. Ja, de har lært lektion. Ja. Ikke gø af kongen eller bomba. Nej. 2 kilometer. Ah. Der er nok ikke helt to derop. Nej. Men det er nok ikke helt galt. Det er jo værre med det der andet skilt ude i Syvvej der, hvor der først står 1,5 km til rand, og så kører man lidt hen, så står der et andet, der er længere. Ja. Der er de vist på sat dem forkert. Der er også et sted, hvor der har 2-2-2 til alle steder. Ja, ja. Men det kommer vi faktisk forbi ja. I dag, der hvor der er 2 på alle skiltene, alle retninger er der 2 km. Ja, vi har lige haft det overskud. Så, så bestiller vi de her. Ja. Så er de brugt. Ja. Kom væk fra vinden. Ja, nemlig. Nu bliver det helt stille, når vi ja. Drejer væk. Det er skønt. Ja. Kan vi ikke høre den? Det var her, de var. Hundene. Ja. Det er faktisk et stykke tid, siden jeg hørte dem. Ja, det, det kan være, de også selv blev trætte af det, men også har brugt nogle helt andre, end der ikke har den mere, hundene. Der var lige huset her med den lille bitte efeu. Eller hvad det nu er. Det er vel en lefrø. Ja, det ved jeg ikke, om det er. Ja, en lefrø. Jeg skal lige op
Det kan være, at jeg slet ikke har nogen væg. Den har kun en egeføj. Nej, der har lige lidt her. Nej. Ja, nemlig. Nu går op på toppen af bakken her efter Fausing. Man kigger mod Fløjstrup. Man kan lige se byen. Der ligger faktisk oppe bag bakken Fløjstrup. Vi drejer til højre her lidt om lidt. Ja. Men man kan se Øster Alling. Den ligger derovre. Den er ude i det fjerne. Og Vester Alling, der kan man lige se kanten af. Ja. Nu kommer der en stor bakke nede her. Ja. Så er vi kommet lidt ned ad bakken. Og det er faktisk herhen, hvor Karina hun har kommet ned. Der kommer den stejle bakke. Det er faktisk en af de stejleste bakker, vi har her i området. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. Det kan man nok ikke. Den er ikke så lang. Men det går ned. Man får god fart på hernede, så bare træder til i pedalen. Ned ad bakken. Der er kommet 30 meter, cirka 30 meter højt. Det virker jo ikke så voldsomt jo. Men nu havde vi også gået ned 15 meter først, inden vi startede på de 30. Så man bakker her i nærheden, der er det jo sådan rimelig stejlt og langt ned. Der går også en bakke her i den anden ende og skal op igen for at komme til Fløjstrup. Den er ikke helt så høj. Men man får god fart på. Nogle gange på racecykel, der kan man godt komme til at køre over 70 ned af. Ja, man kan se, at det kører endnu hurtigere, hvis man bare træder fuldstændig vildt og voldsomt til pedalerne. Men på mountainbiker, der kan man komme til at køre cirka 60, lidt over 60, så kan man ikke, den er for lavgeared. Og vi kommer til Randers Kommune igen. Og hvor kom vi fra? Norddjurs Kommune. Jeg ved ikke, om vi når ind i Syddjurs Kommune også på den her tur. Muligvis så når vi faktisk ind i Fausing, jeg ved sgu ikke helt. Favreskov. Ja, Favreskov, ja. Der er deromme af, vi er på vej til Mygænder deromme, men man skal nok køre en lille smule mere over mod... Nej, jeg tror stadigvæk, det er Randers. Ja. Man skal nok en lille smule mere mod Voldum. Hvis du kommer mod Voldum, det ligger også i Favreskov. Ja. Jeg ved ikke lige, om Voldum gør, men der er nogen, de der... Ja, vi ligger, så er der også nogen, der ligger i Aarhus faktisk. Ja, men der skal man noget længere ned, nej, end vi kommer i dag. Jo jo, men der hvor vi også har kørt nogle gange, hvad hedder det, hvor jeg hentede dig. Ja, det var jo Voldum. Ja. Du hentede mig, men hvis vi kører ned mod Hornsletter dernede af, så ja, begynder man at komme der ned af. Efter Voldum, så tror jeg det er Aarhus Kommune. Jeg har kørt nogle gange, når vi kørte over ved, ikke Klavsholm, så den anden Rosenholm. Ja. Rosenholm, flot. Ja, det er i Horns Kommune. Ja. Men det var så over ved Hornsted. Ja. Yes. Kommer vi på toppen? Ja. 36 meters højde. Og der var nok 5 dernede, hvor vi startede. Så 30 meter cirka. Ja. Så kører vi nedad igen. Nu går den nedad igen. Til Fløjlstrup. Den kommer lige her rundt om svingene. Der er jeg også fældet godt på træer her. Der er også for fint med fart på nedad. Så er vi kommet ind i Fløjlstrup. Så og der kan vi komme til landevejen, så kan vi komme til Vester Alling, og det skal vi. Og der er 1 km, og det er nok ikke engang. For den ligger lige deroppe på den anden side af marken. Så der er ikke mere end 500 meter derop. Eller 600 max. Det er også en forskel, jo. Ja. I fred. Nemlig. Der var lige sådan store huller. Og drivhus har de også gang i.
afkørt ved Norddjurs Kommune også. Så nåede jeg ikke lige at filme. Men det var bare lige efter Fløjlstrup. Og så har vi som sagt Vester Elling her. Ja, den er tit på vores cykelrute. Når vi cykler her. I en eller anden forstand, Vester Elling. Og også når vi kommer her ind til Syvvej, den er også relativt tit på. Men det er selvfølgelig klart her, Vester Elling og dem der ligger tæt på Hørning og Uglehus og de der. Fordi at det er jo den eneste vej, man kan komme væk fra Assentoft på. Udover at køre ind mod Randers. Ja. Det gør vi ikke så tit, det er ikke så sjovt faktisk. Nej. At køre ind mod Randers. Det er sjovere at køre de andre veje her, ja. Ja. Men nu skal vi mod Lime, men inden vi har kørt ret langt, så skal vi til mod Syvvej. Ja. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad der står på skiltet. Der står måske Syvvej. Det finder vi ud af. Det kommer lige herhenne. Så det kan vi lige få med på filmen her. Så 4 til Lime først. Og så skal vi op. Ja, der står sgu Syvvej på skiltet. Hvor langt er der så derhen? Det står 4. 4 km til Syvvej. Men om 2 km, så må det jo komme, for der er 2 km til alt. For der er både 2 km til Østerælling og til Syvvej og til Vesterælling, må det jo være. Lad os se, hvad der står på skiltet, når vi kommer derhen. Ja. Nu har vi haft et lille drikkestop. Ja. Og man kan se alle steder hen. Ja. Ikke lige på kameraet her, for det er for lille. Men derude, der ligger Avning. Ja. Og derovre, der ligger Litved. Og derinde bagved, der ligger Fausing. Det var også der, vi kommer fra ved den der, hvis man kan se det. Den lyser op der med siloen på toppen. Og hvis vi kører lidt til den anden side, så kan vi jo se Syvvej. Hvorfor var vi havde den anden? Der er vindmøllen. Nu kan jeg faktisk ikke lige se den nu. Der var lige derovre vindmøllen, så der er nok stadigvæk, hvis den kan falde ned. Og så kan man se til Lime ved fabrikken derovre uden for Lime. Og man kan se til Hørning helt derude. Så det er jo ikke en ende at tage, for hvad man kan se herfra. Det er en kæmpe en for opleveren, man får. Nå, nu skal vi se videre, kan jeg se. Så er vi kommet hen til krydset, hvor der er 2 til alt. Ja, det var det, man nævnte. 2 til Vesterælling, hvor vi kommer fra. Og 2 til Østerælling. Og 2 til Syvvej. Så det er lige efter overskud af 2-tallet, så er de blevet sat på her. Jamen det passer ikke i jo. Der er det så. Hvor langt er der? 2 til det hele. Nu når vi kommer til Syvvej, der er det skiltet ikke passer. Vi kommer ikke lige forbi, så vi kan filme det, fordi det der står ved Syvvej, der står der skilt, hvor der står et eller andet antal kilometer til Randers, og så kan man køre kun 300 meter længere hen eller sådan noget af vejen. Så står der et andet skilt, hvor der er et andet og kortere antal, eller længere antal kilometer til Randers. Så der er også et eller andet, de ikke har haft helt styr på. Der er de sat dem op. Der er ingen opdør. Nej. Men der må stå et andet skilt et andet sted, der også har en forkert antal kilometer fra. Man tænker, det er nogen, de har været ude og sætte op, og så er de kommet til at bytte rundt på den. Ja. Men det er også ligesom ved motorvejen. Der er også noget, jeg undrer mig over. Der er noget, hvor der står, hvor man er nu. Til Sønderborg. Og så lige pludselig står der. Ah, okay. 13, eller sådan noget. Så bagefter, så står der så 11, men det er lige, der er ikke fået til at passe helt alligevel. Der er, eller, ja, der er et eller andet, hvor jeg tænker, okay. Nej, nej. Men det er rigtig nok de der Sønderborg, så Randers C. Ja. De ligger tæt på hinanden, eller Randers Syd og Sønderborg. Men der kan man næsten forstå det, fordi hvis der er et eller andet med, der kun for eksempel er 1000 meter mellem dem, og så fordi der er noget afrunding, der gør, at det så der kommer lige pludselig til at være 2 mellem dem. Men det der, om det er, som jeg husker det, så er det jo noget med, at det er jo flere kilometer. Altså, man har kun kørt 500 meter, så er der flere kilometer. Det står jo omvendt jo. Det er sådan, at det bliver længere. Jo tættere man kommer på Randers, jo kortere bliver der. Eller jo længere væk kommer man, ifølge skiltene. Ja. Så der er et eller andet, der vender forkert. Ja. Så det er ligesom om, at det måske passer på en vej et andet sted, og så det andet sted, der står der så det andet skilt, der skulle have stået der. Tænker man. Ja. Så er der ny kommuneskilt igen hernede. Det er et kommune-ræs uden lige det her. Så ser jeg, hvor så kommer hen. Og nu kommer vi til Syddjurs Kommune. Den her gang. Og vi kommer jo fra Norddjurs. Og så har vi Syvvej her. Starter herhenne med det blå skilt.
Det er også et lille sted. Der er stadigvæk mange huse her. I Syvvej. En 15 stykker, vil jeg tro. Skud på tasken. Slag på tasken. Så fik vi krydset landevejen. Og så var det to, når der stod på skiltet. Eller var det tre? Til Skøring. Men der er ikke langt. Det var lige op af den her lille bakke her. Og så ned om på den anden side, så er man i Skøring. Ja. Ah, ja. Ja, ja. Nu kan vi se vindmøllen igen. Ja. Ved Syvvej. Her er der ikke noget, der skygger for den. Nej. Ja, og det er dejligt, ja. Det er det. Ja, det er overhovedet ikke koldt. Nej. Det er sjovt, det der, hvad vi snakker om nogle gange også. Jo, men det har vi snakket om så tit, kan man sige. Men det her med, hvis det er vinter, eller det er koldt i vejret, altså kold årstid, og så er det alligevel er 10-12 grader for eksempel, så kan vinden godt være kold og sådan noget. Men så på den her årstid her, hvor det jo egentlig er lidt køligere i princippet, men det er bare stadigvæk varmere. Det er jo fordi solen får mere magt. Ja, det er selvfølgelig noget med solen at gøre, fordi at ude i solen, der er varmere ude i solen på den her årstid. Ja. Selvom der er køligere inde i skyggen, som jo der, man måler temperaturen. Ja. Men der var det sjovt nogle gange, for det kan også snyde sådan, hvor man tænker, nå, nu skal jeg have mere tøj på, og så er det lige for meget, eller så skal man på den anden årstid have mindre på. Der står der dyr op til højre for buskene. Træet, gør det ikke det? Det må være en rådyr, der står alene derude. Nå. Så fik vi også lige det med et lille dyr. Og så er vi kommet til Skøring. Yes. Umiddelbart kunne det jo ligne, hvor man er lidt uden for byen endnu. Man kan faktisk komme inden for byskiltet. Ja. Men der ligger selvfølgelig også by heroppe på venstre side. Ja. Og lige et hus, der er oppe på toppen. Eller helt på toppen er det jo ikke. Det er jo blevet bygget her, mens vi har cyklet rundt herude. Ja, eller det var i gang med at blive bygget, da vi startede med at cykle herfor. I 20 var det jo, vi fik cyklerne. Ja, men det ligger egentlig godt der med udsigt, men det skulle have lagt endnu bedre, hvis vi var længere oppe på toppen, tænker man. Ja. Men det er nok fordi, at den skulle ligge, hvor der var nogle byggegrunde, jo. Ja, det er det. Yes, hyggeligt. Men der ligger deroppe i bilen, hvor den der bil den kører op ad vejen der, der ligger der nogle gårde deroppe på toppen af stedet. De har fået god udsigt, for de kan kigge ud over det hele. Ja. Men der ligger faktisk også... Det er vores øgeby. Ja, vi skal lige ud her, ja. Men ja, det er deroppe til højre, der ligger nogle gårde helt på toppen med masser af udsigt. Ja, men så er vi på vej ud igen. Så kan man lige få sig det andet sidste hus her. Dernede, der er de også fået sat en bænk op. Ja, ja, det synes jeg også. Men jeg opdagede den anden dag der for 5 uger siden, eller sådan noget, jeg var ude at cykle. Ja, jeg har ikke set den før den dag. Men den ser også ny ud. Ja. Men så går det ud af Skøring nu, og så går det mod... Jamen næste gang vi kommer ind i en by som sådan, det er Myggen. Jeg ved ikke lige, hvor langt der er til Myggen herfra. Der er nok 5 km. Men man kan køre til Søby også, de der er tættere på. Men det skal vi ikke, det er den forkerte vej. Men nu kommer vi op til det gamle kloster op. Men jeg kan jo ikke se, der er ikke noget kloster mere deroppe. Men der er sådan et trætårn med en klokke i, tror jeg. Jeg tror ikke, de bruger den. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad det er. Men der er en kirkegård deroppe. Men der er en bænk på bagsiden, vi har sat der mange gange. Og det skal vi også i dag måske, sætte på bænken. Og lige at nyde solen. Ja, inden vi skal hjem og til genbrugerne. Nemlig? Til påske. Påsketingeling. Ja. Mind and body. Ja, ja. Mind yourself. Cykling. Der har vi det gamle kloster. Der er også en bænk derinde. Ja. Men det eneste der er tilbage, som nok ikke er noget af klosteret, det er det der tårn der over trætårn der med klokken i. Ej, der er selvfølgelig porten der. Man kommer ind af. Det må være det eneste tilbage, og så det der stengærret rundt her. Ja. Det er jo nok noget af det oprindelige. Det er ligesom hjemme ved os selv, der er også stengærret rundt om det gamle kloster. Man tænker, hvis det der det er fra, jeg ved sgu ikke lige, hvornår det er hjemme fra os selv. Nej.
men den bliver taget ned i midten af 1800-tallet, så hvis selve klosteret det har været fra 1600-tallet måske, så er det 400 år siden, der var nogen, der gik og lavede det der væg der. Så det er så lidt sjovt at tænke på. Men der er bænken, så vi kan lige sætte os her i solen. Det er dejligt, der er helt vindstille her. Ja. Og solen den kommer så lidt fra siden af, kan man se på skyggen. Yes. Så det er jo perfekt. Jeg synes, der er mange dyr her. Det er fordi, du er gul på. De kan godt lide den gule førertrøje her. Ja, og så er der kyr derovre på den anden side. Der er der græsser. Det er der også. De står dernede. De bliver lukket ud nu. Ja. Og der er godt gang i fuglene. Ja, det er der. Det skal det have. Men det, er også, det føles også som det varmeste i dag lige nu. Jamen det gør det. Det er fordi, man sidder her i solen. Jeg ved ikke, hvor varmt der er i solen, men der er noget mere end de der 10 grader. Ja, der er nok en 16. Ja, det tænker jeg der i hvert fald. Så det er varmt her. Så er vi klar til at køre igen. Grine, hun der har kørt, hun er helt langt ude i det fjerne allerede. Se om jeg kan indhente hende. Og vi kommer til Fårup. Fårup Sommerland. Man tænker ellers, det er tæt på hjemme ved os selv. Så er der lige en bygning der med lidt, lidt udluftning i taget, så der ikke kommer fugtskader. Men nu kommer vi til myggen lige om... ikke myggen, hvad hedder det? Jeg har lige glemt. Der er så en lille bitte en, der kommer igennem. Det går vel til, at det ikke er nogen by. Ja, det synes jeg, at der var nogen, der var ved at renovere lidt på det. Det trængte de også selv, ja. Så det var fint, hvis der er nogen, der gør det. Ja. Nå, men der kommer også en lille by her, men den har sikkert også... Når det her det hedder Fårup, så hedder det andet sikkert også noget. Det får vi se, når vi kommer derhen. Og så kommer der til myggen bag efter det. Så er vi i Favreskov Kommune nu, lige om lidt. Og var det Sydjurs, vi kommer fra. Det var det. Men lige der, og der er et andet skilt, der kommer man ud igen allerede. Det er wild. Men nu må vi se, når vi kommer væk fra Favreskov. Det gør vi nok op i myggen et sted. Men bortset fra det, så havde det ikke noget navn, det her sted her. Så det er åbenbart ikke stort nok til at være en by. Jo, for sat, nu kommer vi ud allerede igen. Det var ikke lang tid. Nej. Nå, men nu er vi reddet på vej ud igen. Så nu kommer vi til Sydjurs Kommune. Så det var lige lidt kort ved siden i Favreskov. Og så skal vi til myggen. Der er også 2 kilometer til det meste. 2 til myggen og 2 til Lim. Nu ser jeg, der er nogen. Hoppende får hernede i dag. Ja, det er længe siden. Det er længe siden, ja. Det er rigtigt. Det var faktisk... Jeg har fået køer dernede nu. Det var helt tilbage i 2020, ikke? Det første år, vi havde cyklerne. Der var der får, der hoppede over hegnen hernede. Ja. Og hoppede rundt ude på vejen lige her med 500 meter. Men jeg tror, der var køer dernede sidst, vi var forbi. Ja, jeg tror faktisk også, der var, ja. Så er det myggen. Og vi må kun køre 40, så skal vi bremse lidt op. Ja. Men jeg tror ikke, der er så meget at sige om myggen, vi ikke allerede har sagt. Der er også nogle, der er masser af fine forårsblomster i haven. Vi er i gang med kommuneskiftet igen. Så nu er det Randers Kommune den her gang. Så nu er vi ved at være hjemme. Eller det er vi ikke, men nu tænker jeg ikke, vi når flere kommuner, inden vi kommer hjem. Hvis der ikke lige er en, der sniger sig ind i Sydjurs, men jeg tror ikke, der er på den her side eller anden vejen. Så skulle man have kørt mod et eller andet sted. Moskær over til Mekat derovre. Turistmækat ved Hamlets Grav, ja. Det ligger muligvis i ude i Sydjurs Kommune.
Men nu går det til Hørning. Der er vi lige om, det ved jeg ikke, lang tid tager. 3-4 minutter. 4 minutter nok at cykle til Hørning herfra. Ja. Så det er bare lige rundt i svinget og så op ad bakken. Jamen, vi ser ham med fredstil. Ja. Ja, hen for enden op ad bakken, ja. Vi så en gang, så havde en meget bred cykelstilling. Ja. Hans knæ, de pegede sådan set, en pegede ud på den ene mark og en på den anden mark. Ja, det var god, så det var sjovt, at han kunne cykle fremad nærmest på den måde. Ja. Men det kunne han godt. Det kunne han godt. Så går det ud af Hørning. Så nu er der cirka 5 km hjem. Man kan bare se Tassentoften ligger derovre. Nu kommer op på toppen af bakken her, og så går det nedad i lang tid. Det har jeg snakket om en anden gang, men det ved jeg ikke, 1,5 km måske eller et eller andet nedad. Lige for søblik herfra. To søer ligner det, men det er det ikke. Det er én sø. Og nu går det nedad. Jeg tror i dag her, hvor det er delvis halvvejs medvind, så tror jeg, man kan trille hele vejen ned i bunden. Lad os prøve det. 34,9 stod den på kilometer. Se hvad der er, når vi kommer ned i bunden og skal træde pedalerne igen. Så er vi kommet til enden af bakken. Jeg kan se, at jeg kan få det 36,3. Ah, det kan jeg ikke helt. På den her 10 meter var den på 36,3. Så hvad bliver det? Det bliver 1400 meter. Man kunne trille ned ad bakken her, ja. Så det er altid godt, hvis man lige har været på, nu er det ikke så hård i dag, hvis man er på en hård tur, så kan man lige få en lille slapper her, inden man lige skal have den sidste bakke hjem til Assentoft. 1400 meter kunne man trille, på nær 10 meter. Yes. Nu er det hun bremse på vej ned af sted, siden jeg kunne indhente dig. Hva? Du bremste eller hvad, ja, siden jeg kunne indhente dig? Jeg skulle lige være sikker, hvor det ikke kom nogen. Ja, okay. Det er en god idé. Men nu skal vi op ad her ved skiltet til Assentoft. Der er også to. Der er også to. Det er simpelthen to til alt. Hvor langt er der? Der er to. To til alt. Vi lige kommer igennem vindmølleportalen her. Ja. Så ved man, så er man snart hjemme, når man kommer hertil. Ja. Der er ikke meget mere end 1000 meter. Tror jeg ikke, til man er i Assentoft. Det er byskiltet. Ja, måske lidt over, eller lidt over nærmest, skal ikke lige. Ej, det er fordi, de flyttet byskillet lidt. Det er faktisk også fint nok, fordi der er en godt 39 km i alt. Nu har vi jo cyklet 37, så der er kun lidt over to hjem herfra. Så blev det Assentoft. Cirka 1 km hjem. Ja, der er inden for de nye huse, og cirka der er der 1 km. Ja. Så det tager ikke mange sekunders. På nær, vi skal over Storegade. Men det tager ikke lang tid. Men nogle gange så er der meget trafik derop, sådan relativt. Men det er nok ikke så meget i dag. Så er vi kommet på Sandervej. Ja, og nu er det lidt langt. Nej, nu er der jo ikke engang 300 meter hjem. Nej. Så det kommer lige over 39. Ja, det er lige hårdt. Ja. Jeg kan lige følge med her på vej ind, og så se, hvad den kommer op på. Nu runder den snart i 39. Ja, jeg kommer nok på 39,1 cirka, når vi holder derinde. Ja, der er fugle og skidt op på taget.
39.13 blev det til. Ja. Så har vi lige fået skiftet batteri i omdrejningstælleren, eller kadencetælleren, eller hvad den nu hedder. Og min er lige blevet sat til opladning, det skal grines også på et tidspunkt. Og lige fået et dæk herind også. De skal også sættes på bilen. Det er snart ved at være tid til det, kan man sige. Med de temperaturer, vi har nu. Så kan være, at det skal foregå her i slutningen af min ferie. Så ellers bliver vejr til det. Det gik lige, hvad den kunne plukke. Så jeg har en nøgle. Det har jeg ikke. Den er indenfor. Men nu er jeg kommet hjem. Og det var en fin tur. Så det blev til 39 km, det har vi set. Så det var det.